Hygge hejsa, og velkommen til endnu en hyggelig video her på kanalen. Det er mig, der er hyggen. Og nu må folk fandme Rasmus snart til at spænde hjelmen. Og jeg ved, hvad du tænker. Og nej, du er fuldstændig forkert. Det her, det er sådan set en nyhed. Jeg ved, du kan se det her. Apple betaler 178 millioner kroner til forældre. For lige nu skal du bare lige høre. Og jeg sidder bare og ryster på hovedet. Herhjemme i Danmark har det længe været et problem, at forældre, eller problemer for forældre, at deres børn har brugt løs af pengene til at købe indhold i spil. Senest har flere danske forældre klaget over måden, det foregår på spil som i FIFA til Xbox, der nu også har fået Microsoft til at bøje sig om et pengekrav. Det samme er sket for Apple i USA, der dog i en anden og større målestok må se sig nødsaget til at betale for de uretmæssige køb af apps. I et åbent brev til Apples medarbejdere fortæller firmaets øverste direktør, Tim Cook, om forliget de har indgået med FCC, Federal Trading Commission, efter flere måneders forhandlinger. Problemet er opstået efter børn har benyttet sig af forældrenes direkte adgang til kreditkort til at købe mere indhold i spil og apps i App Store. Og det er så det jeg tænker. Når jeg skal have downloadet en app, om det så er gratis eller om jeg skal betale penge for det, skal jeg indtaste en kode. Det er jo selvfølgelig uden kode, hvis man skal have opdateret. Men hvad helvede skal børn have adgang til sådan noget online? Det skulle da den forældre, der skal bruge hjernen. Fordi der skal jo kode på sådan noget pis, og så skal ungen skulle ikke have det at vide. Eller også så skal den forældre sige, vil det være tough luck, her har du en pose med Dormix. Good luck. Børn skal ikke have adgang til sådan noget. Jo, man kan selvfølgelig godt diskutere alt det der med det der DLC og mikrotransaktioner og sådan noget pis. Det gør jo, at børn, de spiller jo rigtig mange spil, uden sådan rigtigt at tænke og tænke, nå ja, men så skal jeg lige have det og en kron her, det og en kron, ej, en dollar her, det er ikke. Det lever jo sådan set op, og hvis man så kan se, at forældrene, de trykker så deres kode ind og lige køber det til lille Junior. Eller lille Sofia, hvis hun sidder og spiller Lego Friends, eller hvad det nu er. Og så ungen så kommer til at handle igen. Ja, så har App Store jo husket dig. Og så kan du jo sådan set resten af dagen bare gøre, hvad fanden du nogle gange har lyst til. Men det Apple skal gøre, som de havde førhen, det var jo, at når du så har trukket koden ind, du har købt noget, du så skulle købe igen, så skal du taste koden igen. Det er jo den mest simple og mest logiske form for sikkerhed, når man har sådan noget her. Og Apple, der nu er et amerikansk firma, der jo ved, hvordan deres retssystem er derovre, at man kan lægge sag an imod alle, hvis man bare har penge nok til det, så fatter ikke, hvorfor fanden de har gjort det, fordi de har før haft en højere sikkerhed, men så begyndte de at komme en opdatering, tænkte på, nå jamen, nu skal du jo ikke trykke kode ind, når du skal opdatere, og den tager jo næsten husket i passwordet hele dagen. Ja, så er det jo klart, at lille Junior eller lille Sofie jo sagtens måske uforvaren kan komme til at gøre det. Men så man kan jo sige, det er jo den del, det er jo ikke det, at ungen har købt på kortet, der er Apples problem. Eller rettere sagt, det er jo ikke den indgangsvinkel, man skal bruge. Det er den sikkerhed med, hvornår man skal tage koden ind, der er Apples problem. Fordi for om jeg skal ind og helt ind i indstillinger og logge af App Store hver gang, det er jo latterligt. De kan bare lave det sådan, så selvom du har tastet din oplysning ind i dine indstillinger, så for hver køb du laver, så skal du indtaste en kode. Så kan den ikke misbruges, medmindre det lille barn har koden. Og det er utroligt, at sådan et stort multinationalt firma som Apple
og selv også dengang Steve Jobs har levet, at de ikke kunne finde ud af det. Men så igen, så er det også samme firma, der laver de der små laderkabler til iPhone'en. Jeg siger ikke, jeg er klogere end Steve Jobs, men jeg har nok lavet en smule længere ladekabel, ikke? Plus, at så har jeg gjort det sådan med iPhone, altså for hver handling, der kræver personfølsomme oplysninger, er der kode hver gang. Så jeg mener ikke, at Apple eller Microsoft skal betale en øre tilbage på grund af, at ungerne de har købt på kortet. Men de skal derimod betale erstatning for, at de har kunne gøre det. Se, der er lige en grænseforskel. Fordi havde de skulle taste en kode ind for hver køb, de laver, så havde det ikke kunne ske. Men det kan det så nu jo. For eksempel, når jeg køber et spil på Xboxen, eller når de har de der gratisspil, man kan downloade, så kommer man ind, hvor man bare kan confirm køb. Ja, dine oplysninger, de er jo gemt. Men hvis jeg derimod skulle taste min kode, min selvstændige kode, altså ikke en, som er på mit login, men en kode for min personfølsomme oplysninger, ja, så kan så noget ikke ske. Og det er jo ufatteligt, at sådan en firma som Microsoft ikke engang kan finde ud af det. Jeg forstår bare ikke, hvorfor sådan noget ikke er standard i dag. Det forstår jeg simpelthen ikke nu, hvor alt bare kører online. Hvorfor de ikke kører på det. Hvad mener du om de erstatninger, det med, hvor børn mere eller mindre uheldigt har kunnet lænse forældrenes kreditkort? Er det, så som jeg har sagt flere gange i den her video, med at der skal være en kode på for hver køb, du laver, og så at det så er firmaet bager, har sagt for eksempel nu som her som Apple, at det er dem, der skal betale erstatning på grund af, at de ikke har den form for sikkerhed? Eller skal de betale erstatning for, at ungerne har købt? Men hvad er din holdning til det hele? Jeg mener personligt ikke, at de skal betale de penge tilbage, ungerne har købt for, men derimod erstatning for, at de har kunne købe. Så rigtig mange tak for, at du lige har kigget med, og på gensyn i næste video. Hej!